Velkommen til vores hjemmeside quizfan.dk. Her kommer der en lille video, som skal vise dig, hvordan du opretter dig selv i kalenderen, sådan så du kan være pointpige eller quizmaster i en quiz. Først så scroller du ned, og under det felt, der hedder redaktør, det vil du altså kunne se, når du først er logget ind. Du kan se, at jeg er logget ind her som quizmaster, som redaktør, og allerst nederst er der den, der hedder kalender. Klik på den. Og det bringer os ind på kalenderen. Hvis du skal oprette kalenderen, så kan du bare klikke på den her, der hedder klik her. Som bringer os frem til den her side, hvor du skal udfylde 3 felter. Og det som du skal gøre, det er begivenhed og navn. Det vil sige, jeg vil godt lave en gavequiz. Du kan se, at jeg allerede udfyldt en masse. Vi gør sådan her. Jeg vil gerne lave en gavequiz. Og når jeg skriver ved, det betyder hvem det er, der er quizmaster. Her. Det ændrer jeg bare til quizmaster. De muligheder får du ikke. Dem skal du selv skrive ind. Grunden til det er, fordi jeg selv har været inde og lavet dem flere gange. Men den rigtige tekst vil være, at du først skriver, hvad det er, du gerne vil lave. For du kan godt vælge mellem gavequiz eller almindelig hyggequiz. Når du så har skrevet det, så skal du skrive, hvem du er. Og det er ved quizmaster, det er ved mig. Og hvad vil jeg gerne lave? Jeg vil gerne være quizmaster. Det vil altså sige, at jeg skal ikke være pointpige. Dernæst skal du vælge en dato. Umiddelbart så er det svært at fylde en dato ud for rigtig mange. Klik på det her ikon herovre. Der er det så smart. Nu scroller jeg lidt ned, så du kan få det hele med. Sådan her. Læg mærke til, vi har marts 2010. Den lyser på den 11. Det er i dag, torsdag den 11. Hvis jeg ønsker at være quizmaster i dag, så trykker jeg på den, og så udfylder den selv. Og 2010, den 3. måned, den 11. dag. Starttidspunkt 19. Semikolon. Det er altså de 2 prikker. Det er der, hvor du trykker på shift, og så på den samme knap, hvor du trykker normalt punktum, der er der semikolon over. 00. Igen vælger du hvilken type gavequiz. Skal den være publiceret? Ja. Så den lader du bare være. Lader du altid være, hvis det er. Privat event, det vil altså sige, det er noget, hvor at andre ikke er inviteret. Det skal også bare altid være no. Og så er du bare tryk på submit, som betyder at sende. Så har du oprettet dig selv som så. Og nu kan vi læse, at jeg har oprettet mig selv, altså torsdag den 11. i 3. 2010. Læg mærke til, at datoformatet det er ændret en smule. Det er klokken 19:00, som jeg skrev, og det er en gavequiz ved mig som quizmaster. Herunder kan vi se, der har haft lidt problemer med datoen år 2011. Så der er altså en, der har tænkt sig at arbejde om et års tid, fredag, og det er jo selvfølgelig en fejl, og det er fordi han ikke helt har lært at bruge den. Men igen, PP, det er flot skrevet, for det viser, at han gerne vil være pointpige i quizzen, og det er på strid 2. Så på trods af, at han har skrevet det forkert, så har det lykkedes ham at skrive de andre ting rigtigt. Stor ros for det. Held og lykke med at udfylde kalenderen. Gør det så tit som muligt.
så skal jeg nok komme online og sørge for, at det kommer til at køre ordentligt. Rigtig god fornøjelse. Kæmpe bjørnekrammer fra Quizmaster.